Når displayet viser fejl i optændingen, kan det også være eltænderen, der er defekt, og det viser sig typisk ved, at der ligger ubrændte piller på risten. Eltænderen sidder her bag den sorte prop, som man lige tager med fingrene ud, og så afmonterer man eltænderen og trækker den bare ud. Og så følger man de 2 hvide ledninger ned på printet, hvor der står tydeligt ignition. Man løsner de 2 hvide ledninger. Og husk, gummiduten afmonteres fra den gamle eltænder, den defekte eltænder, og monteres på den nye, og det skal være med spidsen indad. Og så monterer man eltænderen først på sin plads, sætter gummiproppen på plads her også. Og inden du selvfølgelig kan sætte ledningerne i, tager du lige og afmonterer yderspidsen, og så drejer man rundt på kablerne, og så monterer man dem i printpladet under ignition. Og det er også her lige meget, hvordan ledninger vender i forhold til hinanden.